Cirkelens sammenhæng mellem cosinus, sinus og tangens. Jeg har her tegnet en enhedscirkel med cosinus markeret som går herud til, sinus markeret som der går herud til, og tangens som kører herud. Cosinus, sinus og tangens spiller sammen med det, at når cosinus bliver større, altså kommer længere herud af, så bliver sinus mindre, den bliver tvunget længere nedad på cirklens kant. Samtidig med, at hvis sinus bliver større, så kommer den længere heroppe af. Gengæld vil cosinus rykke sig herind af. Og tangens vil også blive større i det, at sinus bliver større, som man kan se, hvis jeg lige gør sådan her for eksempel. Kommer sinus pludselig også til at være meget højt, men cosinus bliver til gengæld også meget mindre. Enhedscirklen virker kun ved retvinklede trekanter, medmindre at man deler den hvis man for eksempel har en vilkårlig trekant, så skal man til at dele den op, for at man kan sætte den ind i enhedscirklen, ellers så vil den simpelthen ikke passe ind. I opgave 1b bliver vi bedt om at redegøre for cosinusrelationen. Hvis vi har en trekant som den her, som der ikke er retvinklet, kan vi dele den op her i midten, og derfor få to retvinklede trekanter i stedet for. Og ved hjælp af cosinusrelationen kan vi så i det her tilfælde finde side b. Og det gør vi ved at sige b i anden er lige med c i anden plus a i anden minus 2a gange c gange cosinus b. For ligesom at bevise det her, så starter vi med at bruge Pythagoras sætning over på den her trekant her. Og vi kommer så frem til, at parentes a minus x, og så parentes slut i anden, plus h i anden, er lige med b i anden. Vi skal så isolere h i anden, så vi får så h i anden er lige med b i anden, minus parentes a minus x, parentes slut i anden. Efter det gør vi præcis det samme over i den anden trekant. Og vi får h i anden plus x i anden er lige med c i anden, og igen isolerer vi h, og får så h i anden er lige med c i anden minus x i anden. Eftersom at begge h i anden er blevet isoleret, kan vi sætte ligningen her lige med hinanden. Og det bliver så b i anden minus parentes a minus x, parentes slut i anden, er lige med c i anden minus x i anden. Efter det bliver vi så nødt til at isolere b i anden. Og når vi har gjort det, får vi så b i anden er lige med c i anden minus x i anden, plus parentes a minus x, parentes slut i anden. Vi skal så udregne den her parentes her, den skal ikke være der. Og vi kommer så frem til det her, at b i anden er lige med c i anden minus x i anden, plus a i anden minus 2ax plus x i anden. Og vi kan jo så forkorte den her, eller reducere den, hedder det. Og vi får så b i anden er lige med c i anden plus a i anden minus 2ax. Lidt ligesom der står heroppe. Eftersom vi også skal bruge vinkel b, som der er her, eller den kan man regne ud ved at sige, at cosinus til vinkel b her er lige med x divideret med c. Vi skal så isolere x i den her ligning her. Og så får vi så, at x er lige med cosinus b gange c. Og eftersom x er lige med cosinus b gange c, kan vi egentlig bare sætte det ind i den her ligning her, i stedet for x'et. Vi får så b i anden er lige med c i anden plus a i anden minus 2a gange c gange cosinus til b. Ligesom heroppe, altså cosinusrelation. Og vi er gået i gang. Vi har opgave 1 af her, hvor vi har en trekant PQR, hvor vi er blevet givet alle siderne. Og jeg kan se, at vi straks går i gang med at prøve at finde R. Og det vi gør her er, at vi bruger cosinusrelationen, og så giver den os, hvad cosinus R er, og så skal vi jo sige cosinus minus første. Og så finder vi det her. Så gør vi det sammen med Q bagefter, og den giver os også et tal, og til sidst så kan vi tage det hele og sige 180 minus de to andre gradantal vi har fundet, og så får vi 28. Så har vi en lidt anderledes trekant hernede, hvor vi er blevet givet en vinkel og to sider. Først så bruger vi en anden version af cosinus
relationen, der var den, men så finder man det i B i anden. Så når vi får det her tal herude, så skal vi lige have det afrudificeret, og så bliver det til 3,8778. Bagefter så prøver vi at finde ud af, hvad vinklen A er, og det gør vi også ved cosinus relationen. Og så skal vi igen have det afrudet, eller afcosinusificeret. Og så kan vi tage det hele 180 minus de to ting, eller de to andre vinkler. Når vi så går videre til opgave 2, så skal vi først forklare ved hjælp af enhedscirklen sammenhængen mellem cosinus, sinus og tangens. Og det er jo det, Benjamin allerede har gjort. Men så kan vi gøre rede for sinusrelationerne. Sinusrelationerne har vi to forskellige trekanter. En med højden inde i trekanten, og en med højden uden for trekanten. Vi starter med den her over. Hvis vi tager sinus til C, så skal man tage modstående side, som er H, og hypotenusen, det er A. Sådan der. Og så for at isolere H, så får vi H på den ene side, og så hedder den sinus til C gang A. Og vi gør så det samme med A-siden. Så kommer der til at stå det her over, når vi isolerer H. Det smarte ved at isolere H er, at bagefter så kan vi sætte de her to op mod hinanden, for det burde jo give mening. Hvis H begge to er deres fællesnævner, så burde de også give hinanden. Og så skal vi jo have det til at se sådan her ud hernede, hvor det er sinusrelationen. Og måden vi gør det på er først, at vi dividerer sinus med C herover og sinus med A herover, sådan så de bliver skiftet om. Så man isolerer med sinus til C på begge sider og dividerer med sinus til A på begge sider. Så kommer det til at se sådan der ud. Når vi så har højden udenfor, så bliver det lidt mere tricky. Fordi hvis vi tager sinus til C herover, så har vi stadigvæk en højde i hele den her trekant, og vi har også A. Så den kommer stadig til at se sådan ud, og når vi isolerer, kommer H til at hedde sinus til C gange A. Men så har vi den her vinkel hernede, der er A, når vi kun tager den her lille trekant. Så kommer vi til at støde på, men vi ved ikke, hvad den her hedder. Men hvis vi nu forestiller os, der er en halvcirkel her, som ligesom bliver halveret af den her linje, så er der 180 grader, så kommer den til at hedde 180 minus vinklen A, der ligger her. Så 100 sinus til 180 minus A divideret og er lige med højde divideret med C. Og så burde den hedde H er lige med sinus til 180 minus A gange C. Når vi nu kigger på en enhedscirkel, så ved vi godt, at sinus kan komme med to resultater, hvor der er vidt forskellige vinkler i, og derfor så tillader jeg mig altså at skrive sinus A som det endelige resultat, og så hedder de også begge to H og limet. Så jeg sætter dem ind i hinanden, bang og bang, og så gør vi det samme som herover, så vi ender op med at få sinusrelationen. Vi havde lige et punkt til heroppe, vi skulle igennem, og det var 0,8. Sinus, den er med at den her linje, der er herover, og det her det er en enhedscirkel, hvor radiusen er 1. Det vil sige, hvis den er 0,8, så er den lige lidt under. Det er det, jeg har markeret her, den her linje. Og så kan vi se, at selvom sinus er 0,8 her, så er de altså to forskellige trekanter med to forskellige gradantal. Så går vi videre til 2a, hvor vi har en trekant KLM, hvor vi har fået to gradantal og en side. Det vi så har gjort er, at vi har taget de to gradantal og smidt ind her, 180 minus de to, og så får vi 85. Og så har vi brugt en sinusrelation til at få en side, og vi har sendt cosinus derovre på den anden side ved at gange begge sider, og så får vi det her tal, sådan så vi har fundet en side. Og så kan vi sådan set bruge den her formel igen i en afart af cosinusrelationen, hvor man finder m i anden, som vi så også lige får afrudificeret, sådan så vi får en side. Til gengæld har vi også trekanten DEF, hvor vi har en vinkel og to sider her, og der bliver vi nødt til at sætte det ind i den her andengrads ligning funktion, der er på TIA Inspire. Og den ene er altså minus 7, og den anden er plus 15.
Så derfor så ved vi, at der ikke kan være en side med minus 7 som en side. Så vil siden slet ikke være der og lidt til. Så det giver ikke mening. Så vi har kun 5'eren her. Og den bliver så sat ind som f. Så kan vi til gengæld tage cosinus til vinklen f. Og finde den igen ved at få den her. Og så sætte den i cosinus minus første. Og når vi så har de 2 gradantal, så kan vi igen sige 180 minus de 2 gradantal, vi allerede har fundet. Og så finder vi et resultat.